Vi har læst romanen Kunsten at græde i kor, som er skrevet af Erling Jepsen. Til at starte med vil jeg fortælle om fortællerforhold. I historien er det en jeg-fortæller, som fortæller i første person. Det er den 11-årige dreng fra Sønderjylland. Vi får ikke oplyst navn, da han er fortælleren. Drengen optræder meget naivt over for det, der sker i hans liv, som f.eks. ses på side 34, linje 17-22, hvor Mette fortæller, at hendes mor blev fyret, og drengen tror straks, han blev brændt. Forfatteren Erling Jepsen relaterer til sit eget liv i det sønderjyske samfund igennem den 11-årige fortæller. Forfatteren gengiver sin forfærdelige barndom med de strenge rollefordelinger i en overdramatiseret fortælling. Der er steder i romanen, hvor man hører den voksnes tale gennem barnets mund. Det kan fx ses i starten af romanen, hvor han undrer sig over ordet sædvane, som normalt en 11-årig dreng ikke vil undre sig over i tv'et. Det kan samt ses i slutningen, og så er der et godt eksempel på side 121 i første kapitel, hvor han snakker om, at spaghetti er pjattet, hvilket normalt ikke er for en 11-årig dreng. Hovedpersonen i novellen er en 11-årig dreng, som bor sammen med sin familie i en lille sønderjysk samfund. Han bor sammen med sin mor og far og hans søster Sanne, og så har han en bror, der hedder Asger, som er flyttet hjemmefra. Familien har en lille købmandsforretning, som er familiens eneste indtægt. Det er farens beskæftigelse, mens moren hun går derhjemme. Drengen han går i skole sammen med sin søster Sanne, og skolen bruger han som et tilflugtssted for at få pause for hans familie. Han er meget religiøs, og på hans væg derhjemme hænger der et billede af Tarzan og skytsenglen Gabriel. Tarzan Tarzan kan give ham styrke, og Gabriel trøster ham. Han prøver at holde sammen på hans familie, og han ønsker ikke, at der er nogen, der skal være kede af det. Og derfor kan man godt sige, at han er familiens samlepunkt. Værkets egentlige hovedperson er Erling Jepsen, som fortæller sin egen historie og barndomserindringer gennem fortællerens mund. Faren har den bestemmende rolle i familien, og hvis det ikke går efter hans hoved, så bliver han sur og begynder at græde for at få opmærksomhed. De har et meget gammelt og traditionelt familieforhold, hvor moren sidder i køkkenet, mens faren tjener pengene. Og de prøver at skjule farens forhold til deres børn, altså vold og incest, sådan så facaden ser fin ud. Farens psykiske nerver kan være opstået af, at han selv fik testet hjemme. Og det kan man se på side 85 i de sidste 2 linjer, hvor farens søster Ditte siger, vores far gjorde mig tæsk. Og så siger faren, far har aldrig slået os. Så han beskytter også over sin egen far. Moren hun må finde sig i mange ting, men hun udvikler sig gennem romanen. Parallelt med, at moren begynder at få det bedre sammen, bliver hun også mere selvsikker og uafhængig af faren. Det kan man se på side 211 i linje 9 og 10, hvor de ringer fra sygehuset og fortæller, at faren har fået det bedre. Og så sukker moren, da hun skal fortælle det til drengen. Altså hun sukker over, at faren har fået det bedre. Både moren og sønnen er kommet til et punkt, hvor de godt kan være foruden faren. Altså, de kan klare sig selv nu. Så vil jeg fortælle lidt om sproget. Romanen den er skrevet i nutid, og der er gjort meget brug af direkte tale i hele romanen. Romanen den er skrevet fra drengens tanker og handlinger, og det er hans synsvinkel, som der bliver gjort brug af ved direkte tale. For at vi ligesom hører noget fra romanens bipersoner, og de bliver karakteriseret, så er det ved hjælp af drengen. For eksempel så står der et eksempel på direkte tale, det er for eksempel, synes du, vores synes er sammentrukket. Der skulle være kommet en halsnæs betjente med en politihund for at fange jer. Ja, siger jeg. Det kunne for eksempel være et eksempel, og her der gør den sammentrækning med synes, at talen den ligesom bliver mere virkelig. Så er der også brugt meget barnesprog over for naivitet i romanen, for at gøre læseren opmærksom på, at det er en 11-årig dreng, der fortæller. Drengen han er meget naiv, og man kan høre, at det han har skrevet, det ligesom kommer fra et barns mund også. For eksempel så bruger han ordet sygebil, som er et barnesprog, men samtidig var det også sådan, de snakkede i 60'erne.
Så gør han brug af ordet luder, som normalt staves med 1 D, men i romanen bliver det stavet med 2 D'er. Og igen, der vil forfatteren gøre os opmærksom på, at det er fortælleren, som er et barn. Så der er ikke brugt særlig mange adjektiver. Det vil sige, at bogen den går ikke så meget i dybden med at beskrive, men til gengæld er der brugt rigtig mange verber til at udtrykke handlingerne, og det er generelt typisk for en roman. Så kommer vi til miljø og tidsbillede. Grupperingerne i byen er baseret på status. Status i byen betyder alt for dem, da det er afhængigt af deres salg i deres købmandsbutikker. De prøver på at skjule, at det ikke vil miste status, som kan ses på side 120 til 121, hvor moren går op i, at folk ikke må høre ordet konkurs. Sanne giver familien en dårlig ry. Drengen er flov over, at Sanne er blevet indlagt. Han frygter at blive drillet i skolen, som man kan læse på side 141, linje 5. Længere nede på siden, linje 25, fortæller faren, at det er skarpt for børnene falder tilbage på forældrene. Vi kan se, at romanen er skrevet med henblik på 1960'erne, da man for eksempel kan se på nogle af ordene, at det er gammeldags sprogbrug. For eksempel bruger forfatteren ordet sygebil, som man i gamle dage ville kalde en ambulance for. Samt kalder de Sannes ophold på Augustenborg for en tosseanstalt sindssygehospital, som kan ses på side 140 til 141. Man vil aldrig omtale det på den måde i dag. Vi kan også se, at romanen foregår i 1960'erne på opbygningen af landsbyen. Kønsrollerne er fordelt meget præcist i samfundet, hvor moren går hjemme, mens faren arbejder og tjener penge til familien. Romanen er ikke skrevet i 1960'erne, men det er der, at den foregår, og det er derfor vigtigt, at vi opfatter det, at det er der, romanen udspilles. Det har meget at sige, at familien i bogen bor i en landsby og ikke i en storby. Det isolerede landsbysamfund har naturligvis også betydning for, hvordan byens borgere er. Det er et velkendt fænomen, at sladderen går godt i en lille by, hvor alle kender alle. Derfor er det netop så vigtigt for familien og dem, der bor i landsbyen, at deres status er i orden. Det er også derfor, at faren skammer sig så meget over datteren, og han kun tænker på, at han vil have en hjem på grund, så han ikke mister status i den tid, hun er indlagt, hvor han ikke tænker på hende. De store temaer i romanen er religion. Det er fordi familien er meget religiøs. For eksempel har drengen et billede af Tarzan og skytsenglen Gabriel hængende på sin væg. Og så er der grupperinger, fordi det betyder meget for familien, da hele byen er delt op i, hvad for en status man har. Og omsorg, fordi faren er blevet svigtet, da han var barn, og nu har han ført det videre til hans egen familie, hvor han svigter både sin søn og sin datter. Og naivitet, fordi at drengen er meget naiv, og han forstår ikke rigtig noget. Incest, det handler om faren og datterens forhold til hinanden. Datteren går ned og trøster faren, hver gang han er ked af det. Til sidst så har vi fået tildelt os vores eget spørgsmål, og vi fik spørgsmålet, som lød på, hvilken funktion brugen af humor og ironi havde i romanen. Så skulle vi finde eksempler på brugen af ironi i teksten. Med fortællerens naivitet, der skaber Erling Jepsen en tydelig distance mellem fortælleren og læseren. Læseren forholder sig anderledes til drengens handlinger og tanker, og vi ser realiteterne. Det giver os romanen et både tragisk, men også komisk præg. Og selvom romanen den fortæller om et forfærdeligt miljø og incest og vold og undertrykkelse, så gennem hele romanen er der alligevel en ironisk tone. Og det er en pointe, som Erling Jepsen han er meget bevidst om. Han har også meget fokus på, at man skal more sig, mens man læser. Det hele behøver ikke være så alvorligt, selvom det er det et eller andet sted. Men det er heller ikke den eneste grund til, at han bruger ironi. I Kunsten at græde i kor, der er den baseret på hans eget liv. Romanen den er delvist en selvbiografi. Og Erling Jepsen han vil gerne dele sin tragiske barndom med læseren. Han deler ud af livshistorien, selvom han godt ved, at det måske kan berøre hans familie. Alligevel så bliver han nødt til at lægge afstand til det, som han fortæller om. Og det gør han lige præcis igennem ironien.
På side 140, linje 6, der fortæller sønnen, at han vil hellere, altså hvis han kan gøre faren glad, så vil han gerne trække bukserne ned, for at faren kan slå ham, så bliver han glad igen. Her er drengen også naiv og tror, at det måske kan hjælpe, men det er jo slet ikke det, faren han søger for at blive glad. Faren har jo et incestforhold til sin pige, så det kan drengen jo ikke hjælpe med. Drengen er bare naiv. Så bruger han også ironien til at lægge afstand til de chokerende ting, han fortæller om. Det er jo hårde og helt absurde ting, som der fortælles i romanen, men med ironien så fjerner han sig fra realiteterne. For eksempel så kan man se på side 180, linje 8-20, at drengen siger, at nu kan Sanne ikke komme i stuerrest. Og når hun ligger på sofaen hjemme hos dem med sine cowboybukser og sin cigaret i munden, som ikke er tændt, så ligner hun en fra København. Vi synes, det er ironisk, at drengen ikke tror, at nu kan pigen ikke komme i stuerrest. Han tror, at stuerrest er et sted, man kommer hen. Igen er han dum og naiv. Men samtidig er det ironisk, fordi vi andre som læser godt ved, at stuerrest det er noget, man får, og det er ikke et sted, man kommer hen. Og når han siger, at hun ligner en fra København, så tager vi det også mere ironisk og tænker, at det er der ikke noget galt med, hvor drengen han mener det som en seriøs mening. Men forfatteren han bruger den ironiske tone til at få romanerne til at være i balance på en lige linje mellem komedie og tragedie. Og herved så ved man nærmest ikke, hvornår man skal grine eller græde. Ja, det var så vores svar på vores oplæg til kunsten at græde i kor.